Lad mig se. Er jeg på? Det er jo sådan lidt svært online. At vi... Men jeg vil lige starte med at spille noget for jer. Ja, det var så et stykke, der hedder Hun den og sætter med. Og jeg havde ellers sat mig selv op så fint og sådan noget. Og så skulle det selvfølgelig ikke virke de første 10 minutter. Jeg håber, der stadig er nogle stykker tilbage. Og tak for de tilkendegivelser om, at jeg nu er på. Det var lige lidt stressende. Jeg har lovet at introducere mig selv. Jeg hedder Kiku Day. Og ja, hvem er jeg? Jeg er shakuhachi-spiller først og fremmest. Shakuhachi, det er de her instrumenter, som jeg har her bag mig. Jeg er fra København, men lige nu bor jeg i Nørre Snede i Midtjylland. Og jeg er musiketnolog. Jeg plejer sådan at lægge tryk på etnolog, fordi folk kommer ofte til at tænke på, at, eller tro, at jeg sidder og analyserer Mozart-sonater eller noget i den retning. Det gør jeg ikke. Jeg kigger på, hvad musikken betyder for mennesker. For det er nu engang mennesker, der laver musik. Og det rare ved musik er, at alle samfund laver faktisk musik eller spiller musik. Jeg er ikke helt enig med altså den her
påstand om, at musik er en universel sprog, det synes jeg ikke. Der er masser af grammatik i de forskellige musikgenrer rundt omkring i verden, som vi ikke helt lige forstår, medmindre man lærer det. Jeg er halv amerikaner, halv japaner. Min mor fra Japan oprindelig, og min far oprindelig fra USA. Men jeg er vokset op i København. Derfor betragter jeg mig selv ret monokulturelt dansk. Fordi mine forældre ikke var særlig interesseret i, hvor de kom fra, men mere i at fungere der, hvor man nu bor. Så jeg voksede op med troen på, at jeg var en helt almindelig dansker. Den har jeg så måtte revidere en hel del gange siden. Men sådan er det. Jeg har rejst meget, og jeg har også boet i forskellige, altså flere forskellige lande. Altså blandt andet boet i, ud over Danmark, altså Japan, New Zealand, Schweiz, England, USA. Og så jeg havde sådan en brug, der var, jeg havde i hvert fald brug for at komme ud og så finde ud af, hvordan fungerer den her verden i hvert fald. Og i al den tid, så har musikken spillet en stor rolle. Jeg har spillet klaver helt fra barnsben af, og så skiftede over til tværfløjt, og så da jeg hørte den her shakuhachi, så tænkte jeg, jeg vil hellere spille på den. Og den blev så shakuhachi. Jeg bliver tit spurgt, om det er noget med at gå tilbage til mine rødder. Sådan har jeg ser det slet ikke personligt. Altså jeg ser på det som en dansker, som spiller shakuhachi, fordi det er der også flere os, der gør. Jeg har bare, altså det, at min mor oprindelig er fra Japan. Det gjorde det nemmere for mig at tage til Japan og begynde at studere. Det var sådan set en idé. Og så kunne jeg en lille smule sprog. Ikke ret meget, der kom dog. Så shakuhachien, det her, den kan jeg godt se over. Det er her omkring. Det er den standard shakuhachien. Og shakuhachi er et instrument, der blev brugt af zenbuddhistiske munke til deres spirituelle træning. Så det var simpelthen deres meditationsredskab, kan man sige. Og men shakuhachi, navnet shakuhachi, det er bare dens længde 1,8. Altså 1 shaku og 8 sun. Så mere eksotisk er det ikke, og det er altså denne her længde. Og som I kan se, så spiller jeg på nogen, som er meget længere. Det er fordi, jeg godt kan lide dybe toner. Jeg elsker dybe toner. Så, altså, shakuhachien blev egentlig importeret til Japan i det 8. århundrede. Til en åbningsceremoni af en bronzestatue af Buddha, som ligger i byen Nara. Og der importerede japanerne så sådan helt orkester med mange mennesker, med instrumenter og kostymer og noder og hele muligheden. Og så efter de har spillet til den her ceremoni her, så puttede de alt grædet ind i en bygning, en træbygning, som står der i den dag i dag. Så derfor så har man ret meget tilbage. Altså man har også shakuhachi instrumenter fra dengang. Men dengang så det havde jeg altså ikke forberedt mig på. Dengang så shakuhachi altså sådan her ud. Så den er jo lidt anderledes. Så det er sådan, som den så ud, da den sådan kom til Japan fra Kina. Og det er sådan, som det så udviklede sig til i Japan. Den buddhistiske sekt, hvor munkene de spillede på shakuhachi til deres træning, den blev lukket ned af den nye sådan, demokratiske japanske regering i det 19. århundrede. Det var så i 1871. Og siden dengang er shakuhachien så gået over og blevet sådan en musikalsk instrument. Hvilket det jo så ikke var før. Det stykke, som jeg spillede lige før til at starte med, det var et stykke, som, som man siger, man træner sit åndedrag dagligt. Og det er jo meget vigtigt i meditation. Jeg vil spille et andet stykke for jer. Det vil jeg gøre på den her fløjte.
som har længde 2,2, hvis det har nogen interesse. Der vil jeg spille et stykke, som hedder Godariha, som betyder altså blade, der falder. Det er så, nu er det jo forår, så nu vokser bladene, men det er så stadigvæk. Jeg synes stadig, at det er et meget flot eller meget smuk melodi, så det vil jeg gerne spille for jer. Så det var Kudariha. Ja, Shakuhachi er, som jeg fortalte jo, fra en munketradition. Det vil sige, at helt på en måde naturligt var det jo en maskulin tradition, fordi det nu var munke. Og i den her sekt var der aldeles ikke nogen nonner. Det var i det hele taget en meget mærkelig sekt. Det var kun mænd af samurai-orden. Det japanske samfund var rimelig sådan, altså man kalder det ikke for kaster, men det er næsten. Altså det var rimelig opdelt og skarpt opdelt. Og samurai-orden er selvfølgelig en af de høje, men det er jo så kriger, dem der slås. Og det var jo vigtigt på det tidspunkt. Men i det tidlige 17. århundrede, der kom der fred i Japan, og så derefter, det betød så, at en hel masse samuraier blev arbejdsløse. Der kan være mange forskellige altså grunde til at blive arbejdsløse. Det er så en af dem, at der kom fred til lands. Og de her samuraier, de havde den her høje rang, de var højt oppe på den her rangstige, og det er derfor, så kunne de jo ikke bare gå hen og blive bønder eller handelsmand eller noget i den retning. Hvad kunne de så? Jo, men så kunne de gå hen og blive munke, for det var sådan lidt mere ærværdigt i hvert fald. Og man tror, at på den måde, så blev den her munkeorden til, hvor det kun var samuraier, der måtte blive kommet med. Og det er jo lidt mærkeligt, og der var heller ikke nogen, altså troende, sådan helt almindelige mennesker. Det var bare den her munkeorden, bestående kun af munke, som kun var samuraier.
Og de spillede shakuhachi, og de gjorde deres daglige træning ved at spille. Og de gik også ud på tiggergang ved at spille. Og så havde de sådan nogle, man kan jo dog nok kalde dem hatte, men altså sivhatte, som gik helt herned. Det gjorde de dog ikke i starten, det var sådan lidt senere, men i hvert fald så helt herned og dækkede ansigtet til, fordi de er jo buddhistiske munke, og derved så var deres personlige identitet ikke vigtig. Men det var også virkelig praktisk, hvis man for eksempel skulle være spion. Og det er der mange historier og myter omkring de her munke, som var spioner for den føderale regering på det tidspunkt. Så tilbage til det her med kvinder. Så dem var der ikke ret meget af. Og man må sige, at jeg hører iblandt, ikke iblandt de allerførste, og der har altid været nogle få kvinder, også i Japan, altså langt før mig. Men altså, jeg er nok en af de første generationer, hvor altså, kvinderne begynder at presse sig på, at det vil vi for sig også gerne spille. Og man kan sige, at jeg har også brugt en hel del altså, af de her grænser, der var lagt for. Altså, jeg er den første kvinde til at organisere den store verdens shakuhachi festival. Jeg er også den første kvinde til at spille shakuhachi som soloist på et stykke, som hedder November Step, skrevet af den japanske komponist Takemitsu Tohoru, hvor man er solist foran symfoniorkester og den slags ting. Og jeg bliver tit spurgt om jeg har mødt meget modstand på det at være kvinde, og det har jeg. Altså, der er noget, hvor kvinder ikke bliver taget helt alvorligt, og man kan også stadig se, at hvis man ramser de 10 bedste shakuhachi-spillere op, så er der ikke nogen kvinder iblandt. Og jeg er ikke helt sikker på, om det virkelig er, fordi de 10 top-spillere er mænd, eller om det er den måde, man bliver promoveret på, og man bliver taget alvorligt på også. Så vi har stadig en hel del at kæmpe for, og det bliver vi ved med. Det er dog dejligt at se, at altså, kvinder efter mig, yngre end mig, altså, de presser også på og er kreative, og der sker noget. Så det er rigtig dejligt at se. Ja. Men nu hvor det også var en koncert, så vil jeg også lige spille lidt mere, tænker jeg. Så. Jo, hvis jeg bliver spurgt, om det at være kvinde har været en hindring for mig, så er det helt sikkert, at det har det jo været. Men jeg synes, at det faktum, at jeg er udlænding, og jeg er jo også udlænding i Japan, det synes jeg egentlig har været en større faktor. Altså, så har det været svært at komme igennem. Og kvinde og udlænding, så bliver man lidt betragtet altså på verdensplan som en hobbyist på en måde. Men jeg tror nok, jeg har slået mit navn fast, fordi jeg stadig er bliver ved. Og det er jo sådan, det er. Så vil jeg spille et andet stykke. Fordi jeg tror, jeg vil spille på det. Jeg vil spille et stykke, det hedder Sokkan. Sokkan betyder at betragte ens åndedræt.
Så det var så kan. Ja. Nu hvor vi også, altså det her går jeg også live i stream i det her, i den her gruppe Corona Samfundssind, som jo også virkelig er en altså en vigtig, altså der bliver lavet en hel masse vigtig arbejde bag sådan en gruppe her, og det er jeg taknemmelig for. Jeg sidder jo bare her i Midtjylland og ved egentlig ikke lige helt, hvad jeg skal gøre andet end lave en lille koncert. Men jeg har også startet noget, der hedder Lobuki Wave. Lobuki er at spille den altså dybeste tone på en shakuhachi. Man spiller bare den. Og det er sådan en basisøvelse, ligesom balletdanserne, der har visse basisøvelser. Der spiller vi bare den her tone, og man siger, at hvis man spiller 10 minutter Robuki hver dag, så bliver man god på et tidspunkt til at spille. Og så var vi to kvinder, en fransk kvinde, Véronique Biron, og så mig selv, som fik den idé, at hvis alle spillede det her row cirka omkring kl. 12 middag, altså deres egen tidszone, så vil der gå sådan en bølge af row rundt omkring i verden. Og på den måde så kan vi som spiller shakuhachi i hvert fald få den her følelse af altså, at hænge sammen med resten af verden. Og så også på en måde, i hvert fald i den her, når vi spiller, så kan man jo på en måde lave en videregivelse mod dem, som trænger. Så det har været i gang i snart en måned, og vi fortsætter endnu. Det er rigtig dejligt med alle de her tiltag, der bliver gjort. Og jeg håber også, at altså det, der kommer ud af den her meget ulykkelige situation, det er, at vi forstår, at vi hænger sammen. At der er ikke nogen, som kan slippe fri, bare fordi man bor i en rigere del af verden. Så det var det. Jeg vil til at slutte, fordi nu nærmer vi os 30 minutter fra
der hvor jeg startede i hvert fald, der gik jo lige lidt tid. Jeg vil lige improvisere en lille smule, og hvis I har nogle spørgsmål, så kan I jo skrive dem ind. Det vil være rigtig, rigtig fint. Så. Ja. Så mens jeg spiller lige et par minutter her i improvisation, så er I velkommen til at stille spørgsmål. I kan jo lige skrive ind. Så en lille, ikke idiomatisk improvisation, kan man sige. Chabardin er virkelig sjov med den slags. Men ja, jeg kan da i hvert fald se, at Leila, vores allesammens Leila Bell, eller jeg har, hvad hedder det, har spurgt, om jeg underviser i Chabardin, og det gør jeg. Det har jeg gjort faktisk i 20 år. Det var lige min hensigt. Jeg har altid troet, at Chabardin bare var en intim del af mig, men da jeg så flyttede tilbage, jeg boede jo i Japan for at studere Chabardi, så flyttede jeg tilbage til Europa, og så væltede det ind med folk, der gerne vil lære. Altså først og fremmest, der boede jeg i Genève i Schweiz, og så senere flyttede jeg til London, og der fik jeg en hel del elever, og så siden fandt jeg ud af, at jeg elsker undervisning. Det er faktisk virkelig fedt. Altså, der er ikke noget bedre end, altså, og æreværdig på en eller anden måde, end at få noget, altså viden og kunst fra en person, og så give det videre. Det passerer bare en, det er fantastisk. Jeg underviser på Skype, jeg underviser en gang om måneden i London, når man nu kan komme derover. Og så har jeg også, og vil mig rigtig, rigtig gerne undervise en gang om måneden i København. Men lige nu har jeg lidt svært ved at finde et sted at undervise. Det kan jo sådan lige være et problem, det der med at have et helt lokale. Så, men ellers gør jeg. Det må være dejligt med flere Chabardi spillere i Danmark. Så. Om fløjten skal stemmes, spørger Sten. Det er Hartmann. Altså, de her... Nu synes jeg måske, at jeg har en kæmpe kollektion af fløjter bagi, og det har jeg også. Og der er mange, der siger, at du må have brugt mange penge. Det har jeg ikke. Først og fremmest, fordi jeg har været i så heldig en position, at der er rigtig mange, der fader mig chabardier. Og det har noget med det der med at være pioneren. Så jeg har fået rigtig meget støtte fra mine omgivelser også, som lige så meget... som den modstand, som jeg også har måttet kæmpe imod.
Men jeg har også lavet shawarti selv. For eksempel den her har jeg lavet selv. Og jeg har lavet en femtedel af dem, der står her bag. De skal stemmes i det, de, når de bliver lavet. Og det, ja, den japanske musik er ikke særlig pitch-orienteret. Det vil så sige, at intervallerne er vigtige, men om det er lige præcis D440 eller 442 hertz, det er ikke så vigtigt. Men i gamle dage, så stemte man bare shawartien fra sådan en, et knæk i bambusen til sådan et knæk her i ruden. Og så var det egentlig naturen, der bestemte, hvilken tone den var i. Men selve intervallerne stemmer man, når man laver det, og så gør man det også, mens man spiller. Jeg kan give et eksempel på en fløjte, jeg selv har lavet, der ikke stemmer 100%. Se, der er noget, der er galt her. Den sidste tone spillet. Den her, den er lidt for høj. Så vi er lige nødt til at stemme ved at lige at gå lidt ned med hagen. I det hele taget, så har fløjten jo, den har kun 5 huller. Og så skulle man tro måske, at den spillede pentaton, men det gør den aldrig. Man spiller altid mange flere toner end det. Og så skal man så lave greb, hvor man krydsgreb, og så også halve huller, og så ændrer man ens hovedposition. Det ændrer også på tonehøjden. Det har bliver spurgt, om man kan købe fløjten i Danmark. Tja, man kan i hvert fald købe den på nettet. Der er masser. Og hvis der er nogen, der gerne vil købe den, så vil jeg gerne være rådgiver. Ja, hvordan skabes tonerne og intonationen? Ja, shawartien har det her, det her blæsekant, som går ud, som er ud af vendt på en eller anden måde, er det sådan her. Ja. I kan se, den skærer den her vej. Og som musiketnolog, og hvor jeg også har beskæftiget mig med organologi. Organologi er faktisk studiet af musikinstrumenter. Så tror man, at det er den eneste fløjte i verden. Og så er der måske lige forfaderen til det i Kina, hvor den er skåret den her vej. Det er altså en blæsekant, hvor det er virkelig svært at starte på at spille shawarti, fordi den er så sensitiv. Bare en tredjedel millimeter eller tiendedel millimeter forkert, så siger den ikke noget. Så jeg blæser bare henover, og så bliver den skabt. Så hvis jeg for eksempel skal spille en kromatisk skala med halvtone, det er sådan lidt musikalsk teknisk selvfølgelig, men kan se, jeg stemte ikke helt, og jeg kan se, hvor meget jeg skal sådan, tilpasse tonerne og lave halve huller. Men i den traditionelle musik, der har man et koncept, der hedder, at man skal forene modsætninger. Og en modsætning kan fx være sådan en tone. Stor, stærk, lys, maskulin, siger man også. Det må man lade være med at sætte på, hvis man... Ja, men det blev der også sagt traditionelt, ikke? Modsætning til, når man så trækker hagen nedad. Og så bliver... Altså, lydstyrken, den går helt ned, og det bliver en helt anden klangfarve. Den bliver mørkere. Og ja, i virkeligheden, så synes jeg, at det er de her mørke klange, der er shawartiens sjæl. Og så er der, som der er en, der beskriver de her suselyde. Fordi hvis man skal forene modsætninger, så skal man jo også forene for eksempel musikalsk lyd, som netop kan være sådan en her. Med
umusikalsk lyd, eller ikke ekstra musikalsk lyd. Ligesom lyden af vind, hvis man vil. Eller lyden af vingeslag. Så. Ja. Så hvis der ikke er flere spørgsmål, der er flere, der gerne vil høre. De her, jeg blev lige spurgt, om de her sorte linjer, de er til pynt. Det er de ikke. Chakwati er lavet af bambus, og bambus kan nogle gange krakelere og åbne sig. Jeg har faktisk ikke haft så store problemer med det, men de her to har for eksempel begge to været sådan instrumenter, som er krakeleret, og så bliver jeg nødt til at få dem repareret, og jeg kan også godt gøre det selv, men det gider jeg for det meste ikke. Jeg er ikke særlig god til det. Og så binder man det, altså man gør bambusen våd igen, så lukker den af sig selv, og så lukker man tæt til. Og i vinden, den her sorte, det er fordi, den har fået lavet sådan en type lukning, hvor man filer ned i bambusen, og så lukker man med en eller anden nylonstreng, og så pynter man det med sådan en rattan. Men det er jo rigtig dyrt at få lavet, så det her, det er den billige udgave. Det er bare det. Jeg synes, det har været rigtig sjovt at prøve at fortælle det, selvfølgelig. Jeg skulle lige sådan vende mig til det, og måske var jeg ikke sådan helt så skarp sådan med, hvad jeg skulle fortælle og sådan noget. Men det var rigtig, rigtig sjovt at prøve, og tak til alle jer, der blev på, også selvom de der første 9-10 minutter gik med, åh, jeg kan ikke komme på. Så mange tak til jer alle sammen, og tusind tak til Sten Rotman for at foreslå det og organisere det, og også til alle jer, som står bag, hvad hedder det, Corona Samfundssind, og til alle jer, som i det hele taget er derude. Så tusind tak. Hej.